Velkommen til Håndtrupgårdvej 22 i Brabrand og Herhjemmeværnsdistrikt Østjylland. Der er 18 fastansatte, civile og militære. Vi servicerer ca. 900 aktive hjemmeværnssoldater fordelt på 16 kompagnier. Distriktet er organiseret ligesom en bataljonsstruktur, hvor vi har fra S1 til S9. Som stabschef, så er du naturligvis næstkommanderende ved Hjemmeværnsdistrikt Østjylland. Men derudover så har du også det store ledelsesansvar for distriktets sektionschefer og er i det hele taget samlingsstolen for staben. Du skal have lyst, du skal have vilje, og du skal have energi og kampgejst og forståelse for de vilkår, som der gør sig gældende for vores frivillige hjemmeværnssoldater. Det betyder også, at du skal komme med godt humør, du skal være fleksibel i din indstilling, du skal være positiv, du skal være imødekommende, og så skal du være fuld af at gå på mod. Den her stol den er ledig, og den kan blive din, hvis du har de rette kvalifikationer og lysten og modet til at arbejde med dygtige officerer og en masse dygtige hjemmeværnssoldater.